filmy. Hopper ud af 4 gange 4 om 4, brødre 4, fucking 9'er med mig. Kan tage 15 lange over 15 hurtigt skud og vide, hvem der bliver med dig. Bror, jeg spiller stille og roligt, passer på familien, de håber på, vi ikke glemmer. Jeg kan se fucking i deres øjne, før de ser den selv, så fuck, hvad de siger til mig. Hopper ud af 4 gange 4 om 4, brødre 4, fucking 9'er med mig. Kan tage 15 lange over 15 hurtigt skud og vide, hvem der bliver med dig. Bror, jeg spiller stille og roligt, passer på familien, de håber på, vi ikke glemmer. Jeg kan se fucking i deres øjne, før de ser den selv, så fuck, hvad de siger til mig. Kom op ned på hjørnet, hvor der ikke er børn, men mamma prøver bare finde sin søn. Vi var ude hver dag, ude hver nat, kunne ikke engang finde mig selv. Har været ude hele livet, jeg til de der skies, kunne ikke finde vejen det hjem. 14 år lagde en husleje til min mamma, skulle aldrig mangle penge. Håber du kan se hvad jeg siger, ligger på min hjerte det her. Der er ikke noget liv på gaden, den blokker ikke kærlighed mere. Min brødre de bør for hinanden, så hvad er de penge blevet værd. Jeg ser at de elsker den dunja, den dunja den elsker ikke jer. Gange 4 om 4, brødre 4, fucking 9'er med mig. Kan tage 15 lange over 15 hurtigt skud og vide, hvem der bliver med dig. Bror, jeg spiller stille og roligt, passer på familien, de håber på, vi ikke glemmer. Jeg kan se fucking i deres øjne, før de ser den selv, så fuck, hvad de siger til mig. Hopper ud af 4 gange 4 om 4, brødre 4, fucking 9'er med mig. Kan tage 15 lange over 15 hurtigt skud og vide, hvem der bliver med dig. Bror, jeg spiller stille og roligt, passer på familien, de håber på, vi ikke glemmer. Jeg kan se fucking i deres øjne, før de ser den selv, så fuck, hvad de siger til mig. Ja. Jo, du skal begynde at lave sådan noget, hvor vi stikker af for politiet. Ja, vi skal sgu lige finde politiet. Jeg er ikke med i video, nej. Nej, ikke den der. Du er med i den her nu. Hello darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Because a vision softly... De vil snakke med os, den der! Vi kører hjem i byen. Jeg tror ikke, de så, vi kørte herover. Vi kører tilbage. Tilbage. Rummen, det er vi født til. Spørg med min dag, et af ingen bliver klemt. Kan vi selv, at vi er bølgen, eller bare til at sørge for nu. Men vi laver gear skift, go, go, nyt niveau. Åbner hele branchen, vi går all in. Stadig med en shot, der er alvorlig, yeah. Rundt i hjertet ser det hjertet dårligt. For vi stabler på immune, hvad der er årligt, yeah. Åbner hele banken, vi går årligt. Stadig med en shot, der er alvorlig, yeah. Rundt i hjertet ser det hjertet dårligt. For vi stabler på immune, hvad der er årligt, yeah. 6 år liggende i bagage. Sabe han har sus på, ved ikke hvad der bagved. Tag din fucking sele på, Sabe er du galing. Den der fucking retssag, du kan ikke betale den, no. Og de bruger for min bror fucking 10 år inden for en dis. Men jeg spørger om min bror, du bare fristart, jeg skal nok vise.
Stadig på den blok, kun er lucky. Putter diamanter i min rollie. Sus på, sus og drik doni. Så vi rocker stadig helt af voldie, ja. Stadig på den blok, kun er lucky, ja. Putter diamanter i min rollie, ja. Rundt af hele branchen, vi går all in. Stadig med en shot, der dør en voldie, ja. Rundt i hjertet, ser det hjertet dårligt. For vi stabler på i måned, hvad der årlig. Åbner hele branchen, vi går all in. Stadig med en shot, der dør alvorlig. Rundt i hjertet, ser det hjertet dårligt. For vi stabler på i måned, hvad der årlig.